tror, vi skal snakke om noget. Ja, nu bliver jeg nødt til at høre på, hvad jeg siger. Gør du det? Det var ikke planen, vi skulle have været fjernet. Hvis vi ikke var blevet fjernet, så havde livet også været noget helt andet i dag. Ja, det er det. Du vil være ligeglad, fordi du ikke gider åbne op for det. Du skal bearbejde det her, far. Jeg vil gerne tale om det, far. Jeg vil. Far, det er bare vigtigt for mig, far, for jeg kan komme videre i mit liv. Det betyder så meget at vide, hvorfor fanden vi blev fjernet. Kan du godt forstå det? Jo. Jeg vil gerne bare vide sandheden. Jeg ved godt, det er hårdt, far. Men jeg har brug for at vide den fulde sandhed, for jeg kan ikke komme videre i mit liv. Det kan jeg ikke. Jeg sidder fast i mit sorte hul, og jeg kan virkelig ikke komme videre. Der er så mange ting, der simpelthen bare gør, at jeg ikke kan komme videre nu. Jeg bliver nødt til at spørge jer, som de første personer, som overhovedet vidste det hele. Svend Åge Hansen har 16 børn. De 4 yngste har han sammen med Gitte Lilly Hansen. Den yngste Christina, Daniel og storesøster Michelle. Den ældste Ivan har familien mistet kontakten til. Min far, han har 16 børn, fordi at han har været en kanin. Altså, det kan jeg godt se, at den yngste af dem, så jeg er nummer 16, ikke? Det er jo helt forskruet oven i hovedet, ikke? Prøv at se, hvordan min far, han smiler. Det er altså ikke særlig tit, man får lov til at se det, som på den måde. Med åben mund og alt muligt. Og den næse der, sådan, den går bare lige ned. Det gør min også. Jeg var rigtig glad dengang. Der var verden jo bare en kæmpe stor smørblomst, ikke? Hvor altså, jeg bare rendte rundt ind i den smørblomst og havde det skide godt, ikke? Altså. Sådan lige hvad jeg husker af i hvert fald. Jeg var en sådan en flot mand dengang. Hans øjne. Det var dem, jeg faldt for. Det var da i 83. Jeg var 17. Jeg var jo 29. Og der var jeg rigtig glad for ham på det tidspunkt. Ja. Jamen, mig og far, vi er bedste venner. Og vi kan nogle ting sammen, som alle andre ikke kan. Han er følelser. Og for kærlighed. Har jeg lagt mærke til. Ude fra billedet at se, så tror jeg, vi var en glad familie. Jeg kan faktisk ikke, jeg kan ikke huske sådan noget fra min barndom. Altså, jeg kan ikke rigtig, jeg husker den, da vi blev fjernet. Og så husker jeg ellers sådan et par andre dage i løbet af den tid, vi har boet hjemme, da jeg var lille. Men ellers så husker jeg ikke særlig meget.
stod lige en dum bajer der i vejen, der maler der. Du har en stat. Nej, tak far. Jeg tænkte på, at den her du har, der kommer på i morgen. Jeg har godt en Christas, du har nu. Jamen, det var det, jeg har lagt mærke til. Det er derfor, det undrer mig, hvorfor den her ikke var på med nu. Det er jo fandme fisk, når du skal have som du lader. Nej, altså. Jo, jeg er ligevel. Det er din fødselsdag. Det er også vi. Ja. Skal vi skændes? Helt klart. Yes. Så. Kender du skal nå, han er min ven. Både god og gavmild er han som en. Giver du ham et kys, så får du igen. Det kan jeg ikke stå for. Så. Pas nu på. Hej. Tak. Et år mindre til en mand med lægen kommer forbi. Tillykke med dagen. P.S. Gid, der går rigtig mange år, før det sker. Så du ved manden med lægen? Ja, tak. Hej. Jo, tak skal I have. Velkommen. Du er lige så sød som jeg synes, jeg op. Jeg vil også være med. Ved de også, det er min fødselsdag? Hvad? Ved de også, at det er min fødselsdag? Ja, det går jeg rigtig nok stærkt ud på dig. Hallo? For opfordring af Gud, så skal vi to have sådan en. Den skal bare ned. Der er fuld hammer. Ja. Skål, og hjertelig velkommen. Jo, tak. Det er også til jer. Ja, så kan jeg kun sige en ting, du ved godt. Det er fandme med dejligt, I kom hjem alle sammen. De er møge unger. Nu skal I sige, at det er bladet som I hjemme, for det er I jo. Den bold der,